Når jeg stod foran spejlet derhjemme, så sagde jeg alle de her ting til mig selv. Helene, du er så fed og doven, og hvorfor fanden tager du dig ikke sammen, når det er kraftedeme uansvarligt? Jeg ender med at sidde og google, er der overhovedet nogen, der gider knalde med en syg pige? Og jeg forventer at få et svar, der bare er sådan, nej fy for helvede, hvor er du klam, ikke? Og i stedet for, så dukker der den her verden op. The second you stop looking for a skinny model in your mirror and start looking at you, is the second you will start to appreciate what you are. You are fucking beautiful. Så nu er det krig, altså! Jeg er kroppspositiv, kroppsaktivist. Din kropp har ikke gjort noget forkert. Den er dit hjem. Du kan ikke flytte ud af den. Mit mål det er at sørge for mere repræsentation af forskelligartede kroppe. Det findes jo helseriske med at bære på mycket. Mm. Det gør det, og det ved jo alle tjocka redan. Det har jo været den centrale punkten, at jeg hele tiden har mislykkats med at bli smal. Fucking 25-26 år, før jeg har skjønt at ja, det er jeg, som bestemmer over min kropp. Det er jeg, som eier min kropp. Just insisting on existing. That's the only option. I'm showing that I'm not ashamed. Jeg ser det så søt! Dette er meg. Dette er sånn jeg er. Og det skal romme alt av meg. Du er god nok. Og du må alle de ting, som alle andre må. Jeg er tjukk, og jeg er